Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til FIFA 22. Jeg skulle lige til at sige Minecraft, men velkommen igen til kanalen. Og hvis I har set den der anerkendteste YouTube video lige nu på min kanal, det er det i hvert fald lige nu. Den har det er Danmark. Jeg spiller Danmark Tunisien for tidligt i VM i fodbold. 2022, fordi det snart kommer. Nu gør jeg det så bare i FIFA 22, så vi kan spille mod Frankrig. Oh, oh, seem to be burning in blood. Den er så langsom, man ikke kan følge med. Oh, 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 oh. Frankrig. Jeg kan den ikke. Ikke et ord af den. Ja, så siger jeg lige spillerne tak til hinanden. Jeg har prøvet så godt at lave EM-truppen. Det var så Simon Kjær, der var anfører, men det glemte jeg så at gøre på min holdstilling. Kan jeg ændre det? Okay, kan man ikke gå i gang, så kan jeg ikke gå over på min holdstilling. Jo. Okay, vi skal lige have fået taget billedet. Martin Spadwave, du ser så så han ser ikke lige så glad ud, men på det der billede der, han er bare sådan lidt jeg er så træt. Okay, vi ser Danmarks holdopstilling. Yes, jeg har gjort sådan, at den cirka er EM-holdopstillingen. Hvad synes I? I hvert fald i gruppespil, der havde Poulsen angrebet, så kom Dolberg ind. Lige også kunne få noget spilletid, det kan jeg i hvert fald huske. Ej, anførende er begge to målmand. Okay, her ser vi lige gode gamle Frankrigs holdstilling. Den er bare god. Mbappé ude ved venstre. Griezmann ude ved højre, og så Benzema i midten. Jeg tror ikke, den ser sådan ud i dag, men den er i hvert fald god. Og vi er i gang. Damsgaard hen til Joachim Mæhle. Mæhle hen til Poulsen. Poulsen. Ja, den ligger bare til Eriksen. Så man lige kan sætte den over til Poulsen. Jeg er også en lille smule glad for et dansk FIFA, fordi lige nu, hvor jeg optager sekundet, så er det faktisk, at jeg har simpelthen faktisk, nu kan jeg næsten ikke huske det. Nå, lige meget. Når man glemmer ting, så er det bare ærgerligt. Sådan er det bare. Eriksen, jeg trykker engang på skyde, og så skyder du bare. Det giver ingen mening. Nej. Kom nu. Så lige. Yes, og så lige sprint hen. Hvis jeg har set mange af mine FIFA-videoer, så laver jeg for det meste glidende tackling, fordi jeg har fundet ud af det. Fordi jeg synes, det er sjovt. Hihihihi, yay, nu fik jeg rødt kort. Okay, Eriksen scorer. Ja tak, 11 minutter. Det er jo nemt. Vi er foran. Og det jeg var egentlig i gang med at sige, det var også, at at i den her kamp her, der prøver vi så godt som muligt ikke at få engang at give modstander et frispark. Vi skal slet ikke have nogen kort imod os. De må jo gerne få offside og sådan noget, når jeg får offside. Men frispark, det gider vi ikke. Ej, det gider vi ikke at se på. Det var heldigt, jeg ikke ramte Pogba. For det viste jeg gjorde, så var det ikke så godt, fordi jeg sagde, at vi skulle ikke lave glidende taklinger. Ingen andre tidspunkter i kampen, undtagen det der sted der, laver vi glidende takling. Jeg lover jer. Cirka. Glem hvad jeg sagde. Måske kommer det til at ske. Nej, Eriksen, du skulle spille den til Poulsen, der lige var... Eller var det Damsgaard? Man kan bare lige kigge lidt på min finger, det var sådan... Og så skulle lige spille til ham. Men det skete ikke. Hvis I kunne se mit ansigt lige nu, så er min mund næsten helt ud til kinderne, sådan. Ja, hvor er det dårlig aflevering. Altså, Bradwave, selvfølgelig skal du blive taklet. Jeg tror, det er en eller anden, han nandede, eller sådan noget, hvad han hed. Rabiot.
Benzema, han er så god. Hvad mener egentlig, at Benzema vinder guldbolden, så det betyder, at han er okay god. Vi er tre angriber. Der er straffe. Han laver sådan en backflip. Det var meningen, at jeg lige skulle spille den over til. Men lige får en strafspark. Jeg tænkte, der er tre angreb. Der er tre danskere i angrebet. Og så skal jeg bare lige gøre det. Så det er dem, der skal få gul kort og rødt kort. Det skal ikke være os. Martin Bradgrave. Det er heldig, at han landede det der backflip. Nej, Poulsen. Du skal ikke til strafspark. Eriksen skal. Vi ændrer lige. Eriksen. Du skal tage det. Hjørnesparkene, de skal Eriksen selvfølgelig også til. Jeg ændrer lige nogle roller her. Det er fordi, de er gået helt kukkeluk. Det gør Kjell. Skal lige. Sådan der. Det var bedre. Så det bliver Eriksen med venstrebenet. Vi krydser fingre, for at der kommer mål. Og så. Nej! Yeah! Ej, nej. Hvor er jeg uheldig. Jeg får sjældent strafspark, og så brænder vi. Nej. Ja, men det giver da Frankrig en chance til, at vi får noget spænding i kampen. Det er jo også to rigtig gode hold. Altså, de ene er verdensmestre. Men vi slog dem så i Nations Cup. Ja, tak. Woohoo! Nej. Det er godt, Michael. Og så bare lige. Nej, ikke tryl den. Nej. Det var heldigt. Jeg trykker ikke engang på noget. Og så taklede Kjær stadigvæk. Du er en god spiller. Du er værdifuld. Og det hele. Du er også flot, Kjær. Nogenlunde. Vi skal videre. Hernandez, få den væk, Eriksen. Hvad? Der er der ikke nogen der? Skal der spille noget til Poulsen? Varane. Her Eriksen, det var heldigt. Han havde ikke engang bolden, og så bare det var tæt på. Men heldigvis kom der ikke noget kort, det er jeg glad for. Christensen. Damsgaard. Poulsen. Hvorfor skulle Poulsen ikke have taget strafsparket? Der er vi i gang igen. Så man kan slet ikke forstå det. Nej, ikke gør det. Han skulle have lade være med at downloade, at jeg trykkede på det der, fordi jeg mente det egentlig ikke. Okay, han laver en lille aflevering. Så bare kom og takle. Ja, det er nemt. Og så Eriksen. Nej. Eriksen ind over. Tak. Og så lige Højbjerg. Daniel Vest. Eriksen. Det her. Hvad hedder han? Eriksen. Og så kom bare den der afslutning der for 5 minutter siden eller sådan noget. Og så lige Poulsen. Stop med filmen. Vi gider ikke se på det. Vi skal rejse os op igen. Det er som det, de synger i en sang. Op og stå, hele Danmark. Ja, yeah. Jeg kan den ikke så godt. Hvis I kan den, så er det bare mig, der er dårlig. Det må jeg gerne sige, at jeg er noob til den, fordi jeg har ikke hørt den så mange gange, men jeg kan godt lide den. En lille smule. Jeg har bare trick til at få strafspark, og hvordan kan det ikke virke her? Det virkede før, det gør det ikke før. Ja, det gør ikke nu. Ja, det var faktisk ikke med vilje, at jeg fik strafspark før. Jeg har bare sådan et eller andet filmetrick i FIFA, så jeg kan få strafspark helt vildt nemt. Men det kræver kun, at man spiller på amatører, som jeg egentlig gør. Det er for at give spænding til fansene, så jeg vinder på det meste. Sådan der, bare spring derovre. Come on! I stedet for Griezmann? Hvad er det for en udskiftning? Det giver jo ingen mening, hvis jeg var Frankrigs
Hvis jeg spillede som Frankes landshold, så ville jeg godt nok være mærkelig, fordi... What the... Han skulle da ikke... Når jeg spiller sådan en Franke-kamp, så sætter jeg normalt kommanden ind, når anden halvleg starter ligesom her, bare i stedet for Rabiot. Både fordi kommanden er bedre, og fordi det ligger på pladsen. Godt, Mikkel Damsgaard. Jeg kan godt lide det score. Nej, nu når vi egentlig lige, mens vi lige spiller noget godt FIFA, så kan jeg da egentlig godt sige, at det yndlings FIFA-klip, jeg har set det, før det i mit liv, det er nok, at Messi, han kom driblende. Det er PSG's hold. Han kom driblende. Så scorer han, og så hans jubelscene, det er, at han løber over til banden, hopper over den, og så jeg lige kan svinge armen op og sige yes og sådan noget. Men han i stedet for, så alle spillerne, de gør det samme. De løber igennem banden, og så hopper de. Og så kan jeg godt lide, at de har lagt noget, hver gang der er en, der hopper, så har de lagt et eller andet ind over, som hedder wii, hvor det er bare sådan wii wii wii. Det er mega sjovt. Måske har I også set det. Det kræver i hvert fald, at man har været inde på YouTube, for mig i hvert fald. Jeg har kun set det inde, og det er mega sjovt. Så er der også en anden en, som er... Der er en målmand. Han løber ud i feltet, så griber han bolden. Og så ryger han bare til månen. Og så har de også lagt den der wii ind igen. Sådan wii, wii. Jeg kan bare godt lide de der klip der, hvor de lægger sjov lyd indover. Så er det bare sådan, okay, nu kommer Rabiot ind i stedet for Sissoko. Det er også et valg, man kunne tage. Så vil jeg bare lade være med den der kommando der, fordi Sissoko, han er også en okay spiller. Men den der kommando Griezmann, den kan jeg godt nok ikke lide. Deres udskiftninger. Der synes jeg, ja, det er lidt en dårlig ting. Ja, kan du nå den Delaney? Det kan du selvfølgelig ikke. Jeg tænker, her efter 60 minutter kan vi tage en udskiftning. Jeg vil gerne have spilletid. Vi tager Olsen. Han skal også få noget dejligt spilletid. Redwave, du har ikke så meget tilbage. Det er også godt spillet af ham, det han har gjort. Så tager vi også, jeg tænker... Måske Cornelius kan gøre noget. Ja. Så skal vi måske tage en eller anden udskiftning, og så til Dolbane eller sådan noget. Eller en eller anden inde på midtbanen. Eller noget i forsvaret. Vi tænker, hvad der skal ske. Vi vil gerne have nogle friske angriber her og midtbaner, fordi jeg spiller på sådan et let niveau, så der kommer sjældent afslutninger fra modstanderen. Så derfor så kan det ske det, at jeg simpelthen bare skal have et bedre derovre, hvor jeg... Nogle bedre spillere der, hvor jeg skal afslutte. Så i midtbanen og der. Så nede nede ved Højbjerg Delaney her på opstillingen, der tænker jeg, der dem beholder vi, så de kan lave nogle assister, fordi vi vil hellere have dem, der scorer, der skal ud og sådan noget, så vi kan få nogle friske spillere derop. Fordi de får ikke så mange afslutninger. Så vi scorer sjældent. Hvad? Eriksen er ikke så glad. Åh, der er offside. Det giver mening. Poulsen. Ud med dig. Ud med dig og Cornelius ind. Ja. Det var dejligt. Vi har set rigtigt i gamerstolen. Og så lige spille videre. Melle. Og til Cornelius. Og så lige Psyche. Og så lige indover. Ikke til Mæle, dog indover. Længere indover. Over i basestolpe. Der vil jeg have den. Cornelius kan... Du skulle lave den der psych igen. Psych. Hvis jeg kunne finde ud af klip, så ville jeg gøre sådan... Hvor den bare kom den der psych, han lavede før. Psych. Og psych. Jeg laver en psyche. Okay. Sådan der. Hvad skulle det der gøre godt for?
Hvad skulle det der gøre godt for? Det er ikke noget. Dommer, du skal ikke dømme noget kort. Vi gider ikke have nogen kort i den her kamp her. Det har jeg jo sagt. Og så Cornelius, der bare lige løber videre. Løber og løber. Indtil han kan spille den. Og så Hugo. Hugo! Hugo Lloris. Ja, det er ikke lige det bedste. Cornelius. Men til Eriksen. Det er godt spillet. Og så lige... Nej. Dommer, nu burde der snart være endnu et straffespark. Eller et mål. Vi mangler egentlig også nogle mål. Som en 3-0'er. Det tror jeg godt, vi kan nå. Hvis vi lige bruger det der Cornelius, han gjorde til Nations Cup. Hvor vi lige vandt. Eller Nations League, eller hvad det nu hed. Hvor han lige sådan lige scorede 2 mål i sidste øjeblik, så vi lige kunne vinde over Frank, over verdensmesterne. Det var en dejlig sejr. For vi er verdens bedste hold. Nu laver jeg bare Vejle-sangen om til. Det er dejlige Danmark. Hvad rimer på Danmark? Skriv i kommentaren, hvad der rimer på Danmark. Så kan jeg måske synge et eller andet med Danmark. Danmark. Oh ja, Danmark. Okay, vi skal videre. Smeichel, Christensen, Delaney, Damsgaard, Eriksen, Nelius. Kan du nå det? Du gjorde det i sidste kamp. Her skal han score. Og så får vi så lige 2 minutter. Vi kan nå det. Højbjerg. Så lige ind over. Ej, hvad? Så Delaney. Vi vandt i det mindste. Det var det mindste dejligt. Ja. Så tak fordi du så video. Husk at like og subscribe. Det gør mig glad. Og skriv i kommentaren, om jeg måske kan lave noget nyt i næste video. Eller alt muligt. Jeg har for eksempel en bykonkurrence, jeg mangler at man stemmer, hvem der skulle vinde, så måske I også kan gøre det. Bare hygge jer. Vi ses næste gang, I ser mig inde på YouTube, og vi ses i næste dejlige, lækre gamer-video. Hej hej. Husk, at det her, det håber vi, skal ske ligesom mod Tunesien, når der kommer det rigtige VM i Qatar. Til november og december. Hej hej.